Hej, velkommen til endnu en omgang frafaldne tale. I hvert fald, hvis vi skal tro på vagtårnets udsagn om personer som mig, som går offentligt i rette med vagtårnets læger. I den her video, der vil jeg gerne dele et studium omkring det styrende råd, eller som vagtårnet ynder at kalde deres styrende råd, nemlig den trofaste og kloge træl, taget fra Jesu ord i henholdsvis både Matteus evangeliet og Lukas evangeliet, hvor Jesus taler om den trofaste og kloge træl, eller den trofaste husholder. Og det vil jeg gerne lave et lille studium i Bibelen om. Hvordan du forholder dig til det, det er naturligvis dit ansvar. Ligesom dit liv er dit eget ansvar, din tro er dit eget ansvar, og dit forhold til Gud er dit eget ansvar. Jeg vil starte med en artikel, eller læse et par ord fra en vagtårnsartikel fra 1964. Og der står her i vagtårnet 15. februar 1964, paragraf 3 i artiklen her, Guds dom rammer den falske religion. Kan der da eksistere falsk religion? Det er ikke religiøs forfølgelse at sige og vise, at en religion er falsk. Det er ikke religiøs forfølgelse efter en indgående undersøgelse at vise, at en religion er falsk, således at folk kan se forskellen mellem sand og falsk religion. For at kunne gøre det, må man imidlertid have et autoritativt grundlag at bedømme en religion ud fra. Man må have en ufejlbarlig målestok. Det har større betydning at afsløre falsk religion, end at afsløre usandheder i en avisartikel. En sådan afsløring kan ikke kaldes forfølgelse af en religion. Den har betydning for offentligheden, for den berører menneskers evige liv og lykke, og den berøver ikke mennesker deres frihed og ret til selv at vælge en religion. Ville nogen da tilhøre en religion, som de ikke var overbevist om var sand? Det er ikke egoistisk eller selvretfærdigt at sige og tro, at den religion, man tilhører, er den eneste sande. Men man bør kunne vise, at den er sand og føre varige velsignelser med sig. Ellers har ens religion intet grundlag, og ens tro er blot godtroenhed. Nogle interessante ord fra vagtårnsselskabets egen mund. Og det bringer mig videre til vores hovedformål i dag, nemlig at studere lidt dybere det her med det styrende råd. Og som jeg kalder videoen her, ifølge apostlen Peter, så var der ikke behov for et styrende råd. I Apostlenes Gerninger kapitel 15, der læser vi faktisk, hvorfor jeg har valgt at give den her video den her titel. Og lad mig starte lige med at vise apostlen Peters ord, for hvorfor der ikke var behov for et styrende råd. Og så bagefter kan vi tage et længere stykke her fra kapitel 15. Apostlenes Gerninger, kapitel 15. Og fra vers 7, eller vi kan lige tage op fra vers 5, der står, at men af farisæernes parti var der nogen, som var kommet til troen. De stod frem og sagde, det er nødvendigt at omskære dem og befale dem at holde Mose lov. Så samledes apostlene og de ældste for at overveje denne sag. Efter en længere overstrid herom, stod Peter op og sagde til dem, brødre, I ved selv, at for lang tid siden traf Gud det valg iblandt jer. At hedningerne af min mund skulle høre evangeliets ord og komme til troen. Og Gud, som kender hjerterne, har givet dem vidnesbyrd ved at give dem Helligånden, ved at give Helligånden til dem, lige så vel som til os. Han gjorde ingen forskel på os og dem, i det han ved troen rensede deres hjerter. Hvorfor vil I da nu friste Gud ved at lægge et åg på disciplinernes nakke, som hverken vores fædre eller vi selv har formået at bære? Vi tror derimod, at vi bliver frelst ved Herren Jesu nåde, ganske på samme måde som de. Så Peter siger, at
det er Gud, der har truffet valget i den her sag. Og det er allerede blevet truffet for længe siden, siger Peter. Og det skete jo, da Peter han blev kaldt til at forkynde for Cornelius, som var en hedning, en romersk soldat, og hele hans hus. Og da Peter forkynder for dem, der kommer Helligånden over dem alle sammen. Og derefter bliver de døbt i vand, når man læser beretningen. Så ud fra det, siger Peter, kan vi konkludere, at Gud havde allerede truffet en beslutning i den her sag. Sagen her i Apostlenes Gerninger kapitel 15 handlede om man skulle omskære de hedninger, der blev kristne, eller om man ikke skulle omskære dem. Og det Peter siger her, både direkte og også mellem linjerne, det er, brødre, der er ingen grund til, at vi skal sidde her og beslutte enten eller. Gud har allerede truffet valget. Så der var intet belæg for at holde sådan et styrende råd. Men lad os prøve at tage hele beretningen. Der siges her i starten af kapitel 15, og det her det er i øvrigt fra den danske autoriserede oversættelse fra 1948, som jeg lige har taget screenshots af her. Kapitel 15 og vers 1. Men der kom nogle mænd ned fra Judæa og lærte brødrene, hvis I ikke lader jer omskære efter Moses skik, kan I ikke blive frelst. Herover opstod der uenighed, og Paulus og Barnabas kom i en ikke ringe ordstrid med dem. Så besluttede man, at Paulus og Barnabas og nogle flere skulle drage op til apostlene og de ældste i Jerusalem i anledning af dette stridsspørgsmål. Så hvor rejser de hen? De rejser dertil, hvor de mænd kom fra, som bragte den her falske lærer til Antiokia. Det var judæiske mænd, stod der. Vi fortsætter fra vers 3. De blev da af menigheden udrustet til rejsen og drog gennem Fønikien og Samaria og gjorde rede for hedningernes omvendelse, og dermed gjorde de alle brødrene stor glæde. Da de kom til Jerusalem, blev de modtaget af menigheden og apostlene og de ældste, og de fortalte, hvor store ting Gud ved dem havde gjort. Men af farisæernes parti var der nogle, som var kommet til troen. De stod frem og sagde, det er nødvendigt at omskære dem og befale dem at holde Moselov. Så samledes apostlene og de ældste for at overveje denne sag. Efter en længere ordstrid herom, stod Peter op og sagde til dem, brødre, I ved selv, at for lang tid siden traf Gud det valg blandt jer, at hedningerne af min mund skulle høre evangeliets ord og komme til troen. Og Gud, som kender hjerterne, har givet dem vidnesbyrd ved at give dem Helligånden, lige så vel som til os. Han gjorde ingen forskel på os og dem, i det han ved troen rensede deres hjerter. Hvorfor vil I nu friste Gud ved at lægge et åg på disciplenes nakke, som hverken vores fædre eller vi selv har formået at bære? Vi tror derimod, at vi bliver frelst ved Herren Jesu nåde, ganske på samme måde som de. Da blev forsamlingen stille, og hørte på Barnabas og Paulus, som gjorde rede for, hvor store tegn og under og Gud ved dem havde gjort blandt hedningerne. Da de var holdt op med at tale, tog Jakob til ord og sagde, brødre, hør på mig. Simeon har fortalt, hvordan Gud først drog omsorg for ud af hedningerne at vende sig et folk, som kunne bære hans navn. Hermed stemmer også profeternes ord, således som der står skrevet. Derefter vil jeg vende tilbage og atter opbygge Davids faldende hytte, og dens ruiner vil jeg atter opbygge og rejse den igen. For at også de øvrige mennesker skal søge Herren, alle hedningerne, over hvilke mit navn er nævnet, siger Herren, der skal gøre dette, som er kendt af ham fra evighed af. Derfor holder jeg på, at man ikke skal gøre det for vanskeligt for de hedninger, som vender om til Gud, men kun skrive til dem, at de skal afholde sig fra besmittelse med afguderne, og fra utugt, og fra kød af kvalte dyr, og fra blod.
Og det beslutter de så alle sammen at konkludere det her. Der er ikke belæg for, at hedningekristne skal lade sig omskære. Fordi på den måde forpligter man sig også til at holde Moselov, og det er der ingen af dem, der nogensinde har kunnet. Gud havde allerede truffet det her valg for længe siden, siger Peter. Så det de gør her, det er, at de bliver selvfølgelig nødt til at gå i rette med dem, som lærer den her falske lærer. Og de bliver selvfølgelig også nødt til at rette op på de skader, der er sket, ved nu at sende et brev ud til alle. At det eneste, de sådan set skal leve op til som kristne, og som hedningekristne, det er, som de så skriver i brevet til menighederne, hvis vi går videre. Der i vers 28. Til Helligånden, og vi har besluttet ingen yderligere byrde at lægge på jer, ud over dette nødvendige, at I afholder jer fra afgudsofferkød og fra blod og fra kød af kvalte dyr og fra utugt. Når I holder jer derfra, handler I ret. Lev vel. Det var det. Der står i øvrigt heller ikke noget om, at I hører fra os igen en anden gang. Eller hvad kan man sige? Det var ligesom en afslutning. En afsluttende kommentar fra apostlene og de ældste i Jerusalem på hele det her stridsspørgsmål. Lev vel, bliver der sluttet af, som i det her sidste gang, I hører fra os. Lev vel. Det er noget lidt andet, end det vi ser inden for Vagtårnsselskabet i dag, hvor at det styrende råd holder utrolig stærkt på, at man skal følge deres vejledning. Og der kommer utrolig mange breve fra dem. Der kommer mange publikationer med nærmest fariseriske love og retningslinjer. Men i det bibelske eksempel her fra et, hvad kan man sige, det som Vagtårnsselskabet i hvert fald vil kalde for et styrende råd, der er det holdt meget simpelt. Vi vil ikke lægge nogen yderligere byrder på jer, skriver de. Godt. Hvis vi går videre i Bibelen i det her studium, så skal vi prøve at læse, hvad der står i Lukas evangeliet kapitel 20. Der står her fra vers 1. En af dagene, mens han underviste folket i templet og forkyndte den gode nyhed, trådte de øverste præster og de skriftlærde sammen med de ældste frem, og tog til orde i det, de sagde til ham, altså til Jesus. Sig os, med hvilken bemyndigelse gør du disse ting, eller hvem det er, der har givet dig denne bemyndigelse? Så i et religiøst system, som det, der herskede dengang, hvor Jesus han levede, der gik de utrolig højt op i den her autoritet, som de havde. De havde autoritet over folket i forhold til at lære dem Guds ord og lede folket til at leve efter Guds ord. Bemyndigelse er det ord, man har oversat det med her i Ny Verden-oversættelsen. Hvilken bemyndigelse har Jesus til at gøre alt det, han gør? Eller til at sige alt det, han siger? Det gik de utrolig meget op i. Og det er tilfældet i dag inden for religioner. Og især inden for vagtårnsreligionen. Autoritet betyder utrolig meget. Især for ledelsen. Men var det det, Jesus han lærte? Jesus han siger i Matthæus kapitel 23 og vers 8-10. I må ikke lade jer kalde rabbi, for en er jeres mester, og I er alle brødre. Og I må ikke kalde nogen på jorden jeres far, for en er jeres far,
han som er i himlen. I må heller ikke lade nogen kalde jer lærer, for en er jeres lærer, Kristus. Så det er jo rimelig klare ord, der ikke er til at misforstå. Hvis Jesus siger til sine følgere, at vi kun har én lærer, og det er Kristus, så betyder det, at vi ikke har nogen menneskelige lærere her på jorden. Han fjerner det her autoritetsgrundlag, som de fleste religioner de faktisk er opført på. Videre i Matteus kapitel 20 og vers 25-26, der siger Jesus, eller der står, men Jesus kaldte dem til sig og sagde, I ved, at folkenes fyrster undertrykker dem, og at stormændene misbruger deres magt over dem. Sådan skal det ikke være blandt jer. Men den, der vil være stor blandt jer, skal være jeres tjener. Og det ord tjener skal vi dykke mere ind i, selvfølgelig, i det her studium. Så han taler om at misbruge sin magt over folkene. Sådan skal det ikke være blandt Jesu folk. Hvis man skal være noget, så skal man tjene de andre. Så lad os dykke videre ned i det. I Galaterbrevet, kapitel 1, der står således. Der skriver Paulus. Fra vers 9. Som vi har sagt ovenfor, siger jeg også nu igen. Hvis nogen forkynder jer noget som en god nyhed, afvigende fra det, I har modtaget, så lad ham være forbandet. Er det da mennesker, jeg nu prøver at overtale, eller er det Gud? Eller søger jeg at behage mennesker? Hvis det stadig var mennesker, jeg ville behage, ville jeg ikke være en Kristi træl. Jeg gør jer nemlig opmærksomme på, brødre, at den gode nyhed, der blev forkyndt af mig som godt nyt, ikke er menneskeværk. Jeg har nemlig hverken modtaget den fra en menneske, eller er blevet undervist i den uden gennem en åbenbaring ved Jesus Kristus. I har naturligvis hørt om min tidligere adfærd, eller om min adfærd tidligere i jødedommen, at jeg til overmål blev ved med at forfølge Guds menighed og søgte at udrydde den, og jeg gjorde større fremskridt i jødedommen end mange af mine jævnaldrende blandt mine landsmænd, da jeg var langt mere nidkær for mine fædrene overleveringer. Men da Gud, som havde skilt mig fra min mors liv og kaldet mig ved sin ufortjente godhed, besluttede at åbenbare sin søn i forbindelse med mig, for at jeg kunne forkynde den gode nyhed om ham for folk fra nationerne, søgte jeg ikke straks råd hos kød og blod, og jeg tog heller ikke op til Jerusalem, til dem, som var apostle før mig. Men jeg drog til Arabien, og jeg vendte tilbage til Damaskus igen. Derefter 3 år senere tog jeg op til Jerusalem for at besøge Kefas, og jeg blev hos ham i 15 dage, men jeg så ellers ingen af apostlene, kun Jakob, Herrens bror. Men med hensyn til det, jeg er ved at skrive til jer, se for Guds øjne, jeg lyver ikke. Derefter tog jeg til Syriens og Kilikiens egne, men jeg var af ydre, ukendt for Judæas menigheder. Så det Paulus siger her er, han tjener ikke mennesker, han er Kristi træl, han har heller ikke været inde og blive godkendt hos et eller andet styrende råd, eller hos apostlene i Jerusalem i hvert fald. I det hele taget, så er det han forkynder, det er noget, der er blevet åbenbaret ham. Direkte fra Jesus Kristus, siger han i vers 12. Så der var ikke noget styrende råd. Der var ikke nogen trofast og klog træl, som vagtårnet ville kalde det styrende råd, som skulle godkende Paulus. I 1. Peter 5:3, der skriver Peter, gør jeg ikke til herskere over dem, I har ansvaret for, men vær forbilleder for jorden. Peter, han taler til dem, der er de ældste i menigheden.
Men de skal altså ikke herske over de andre, siger Peter. Og vi skal selvfølgelig også nærmere ind på, hvad det så vil betyde at tjene i den kristne menighed. Men lad os prøve at se en skarp kontrast til de ord her af Peter. Nemlig i Vagttårnet fra 15. november 2013. Der står her i artiklen i paragraf 17. Ældste, der læser denne artikel, kan drage nogle nyttige konklusioner ud fra den beretning, vi lige har gennemgået. For det første, det bedste vi kan gøre for at forberede os på Assyrens kommende angreb, er at styrke vores tro på Gud og hjælpe vores brødre til at gøre det samme. Og for det andet, når Assyren angriber, må de ældste være fuldstændig overbeviste om, at Jehova vil udfri os. Og for det tredje, på det tidspunkt vil de livreddende anvisninger, vi får fra Jehovas organisation, måske ikke virke logiske, set fra et menneskeligt synspunkt. Men vi må alle være klar til at adlyde de instruktioner, vi får, uanset om vi synes, de virker fornuftige eller ej. For det fjerde, hvis nogen sætter deres lid til værtslig uddannelse, materielle ting eller menneskers organisationer, ironisk nok, så må de justere deres tankegang nu. De ældste må være parate til at hjælpe enhver, der mangler tillid til Jehova. Ja. Her i det tredje punkt, der bliver altså krævet blind lydighed af menigheden. Blind lydighed til organisationen, til ledelsen, altså til det styrende råd i vagtårnsorganisationen. Blind lydighed, uanset om vi synes, de instruktioner, der kommer, de virker fuldstændig ulogiske, ufornuftige. Nej, vi skal være klar til at adlyde, står der. Det er en skærende kontrast til Peters ord om ikke at herske over de andre i menigheden. Hvis vi går videre til Vagttårnet fra 15. august 2014, så står der her i den her paragraf, i den her artikel, i dag leder Jehova sit folk ved hjælp af Bibelen, sin hellige ånd og menigheden. Hans vejledning er så klar og tydelig, at det er som om vores ører hører et ord bag at sige, dette er vejen, gå på den. Faktisk gengiver Jesus også Jehovas stemme for os, når han leder menigheden gennem den trofaste og kloge træl. Altså det styrende råd. Denne ledelse og vejledning må vi tage alvorligt. For vores evige liv afhænger af, at vi er lydige. Vores evige liv afhænger af, at vi er lydige imod den trofaste og kloge træl. Så her handler det om, at du skal adlyde os, hvis du vil leve evigt. Hvis ikke det er at herske over de andre i menigheden, ja, så ved jeg ikke, hvad man kan kalde at herske, hvad det så er. Nej, det her det er en skærende kontrast til den bibelske lære om at hjælpe og lede i menigheden, eller i det hele taget at tjene som en kristen. Det her, det er en form for diktatur. Vil du leve, så gør, hvad jeg siger. Det er det, der står her. Lad os prøve at tage ordene fra Jesus omkring den trofaste og kloge træl, som Vagttårnet jo kalder det. Det kan oversættes på forskellige måder, og det siges også lidt anderledes over i Lukas, men nu starter vi lige med Matthæus, med versene her. Jesus taler om, at, om Herrens komme, om hans eget komme. Han taler om, at vi må vise os parate. Vi ved ikke, hvornår menneskesønnen kommer, siger han i vers 44. Og så kommer det fra vers 45, hvor Jesus han stiller spørgsmålet. Hvem er egentlig den trofaste og kloge træl, som hans herre har sat over sine tjenestefolk til at give dem deres mad i rette tid? Lykkelig er den træl, hvis hans herre, når han kommer, finder ham i færd med at gøre således. Jeg skal sige jer sandheden. Han vil sætte ham over alt, hvad han ejer. Men hvis den onde træl der i sit hjerte siger, min herre er længe om at komme,
og begynder at slå sin medtralle og spise og drikke med de uforbederlige drankere, så vil den træls herre komme på en dag, han ikke venter det, og i en time, han ikke kender. Og han vil straffe ham med største strenghed og give ham hans lod hos hyklerne. Der vil han græde og skære tænder. Så Jesus siger, at du, altså enten så kan du være en trofast og klog træl, som den her oversættelse siger. Du kan også gå hen og blive en ond træl, og udfaldet af det er ikke så heldigt. Han stiller det som et åbent spørgsmål. Hvem er egentlig min kloge træl? Det er jo egentlig, det er jo ham selv, han taler om som herre, så det er jo egentlig hans egen træl, han taler om. Hvem er egentlig en trofast og klog træl? Eller den trofaste og kloge træl? Eller hvem er den onde træl? Men lad os prøve, det svarer han jo på. Lad os prøve at se parallelberetningen over i Lukas, kapitel 12. Fra vers 41, eller fra vers 40, hvor han siger, vær også I parate, for menneskesønnen kommer i en time, I ikke forestiller jer. Så sagde Peter, herre, taler du med dette billede til os, eller til alle? Så svarer Jesus, og herren sagde, hvem er egentlig den trofaste husholder? Den kloge, som hans herre vil sætte over sin tjenerstab, til stadig at give dem deres madration i rette tid. Lykkelig er den træl, hvis hans herre, når han kommer, finder ham i færd med at gøre således. Jeg siger jer, som sandt er, han vil sætte ham over alt, hvad han ejer. Men hvis den træl i sit hjerte siger, min herre er længe om at komme, og begynder at slå sine tjenere og tjenestepigerne, og at spise og drikke og blive beruset, så vil den træls herre komme på en dag, han ikke venter ham, og en time, han ikke kender, og han vil straffe ham med største strenghed og give ham hans lod hos de utro. Den træl, som har forstået sin herres vilje, og dog ikke har gjort sig rede eller handlet i overensstemmelse med hans vilje, skal have mange pryl. Men den, som ikke har forstået, og derfor har gjort ting, der fortjener slag, skal have få pryl. Ja, enhver, som har fået meget givet, af ham vil der blive krævet meget. Og den, man betror meget, af ham vil man kræve mere end sædvanligt. Det er ret tydeligt her, at Jesus han taler om, at de her forskellige trælle, at det hele handler om, hvad vej går man som en træl. Det kan gå mange forskellige retninger, afhængig af, hvad du vælger, og hvordan du handler. De her ord bringer på ingen måde tankerne hen på en samlet gruppe, bestående af en flok salvede brødre i New York, som skal sidde og bestemme over en organisation, som et ledende organ. Jesu allegori her, eller billedtale, eller hvad du vil kalde det. Peter spurgte, er det billeder, du taler til os? Er det med dette billede, du taler til os eller til alle? Altså, de her ord, Jesus stiller op her, det er mulige scenarier for hans tjenere. Lad os prøve at gå videre i det her studie. Paulus taler her i 2. Korintherbrev, kapitel 11, om falske apostle. Lad os prøve at se, hvad han har at sige. Fra vers 12. Men hvad jeg gør, vil jeg fortsat gøre, så jeg kan tage grundlaget væk fra dem, der ønsker et grundlag for at blive fundet lige med os i den stilling, som de roser sig af. Sådanne mennesker er nemlig falske apostle, svigefulde arbejdere, der giver sig ud for at være Kristi apostle, og intet under, for Satan selv giver sig ud for at være en lysets engel. Det er derfor intet stort, om hans tjenere også giver sig ud for at være retfærdighedstjenere, men deres endeligt vil komme til at svare til deres gerninger. Jeg siger igen, lad ingen mene, at jeg er ufornuftig, men hvis I gør det alligevel, så accepter mig, som var jeg ufornuftig, så jeg også kan rose mig lidt.
hvad jeg siger, siger jeg ikke efter Herrens eksempel, men som i ufornuft, i den sikre forvisning, der er særen for alt sådan selvros. Da mange roser sig i overensstemmelse med kødet, vil jeg også rose mig, for I finder jer gladeligt i de ufornuftige, da I er så fornuftige. Ja, I finder jer i enhver, som trælbinder jer, enhver, som fortager, hvad I har, enhver, som tager, hvad I har, enhver, som ophøjer sig over jer, enhver, som slår jer i ansigtet. Altså, jeg kan ikke lade være med at tænke på Vagthåndsselskabets styrende råd, når jeg læser de her ord. Men det skal være op til dig selv, selvfølgelig, at bedømme. De styrende råd har jo taget en magtposition og en ledelse, hvor de hersker over resten af organisationen. De har udsat den her det her hierarki, den her struktur af ledelse hele vejen ned som en pyramide over de troende. Men Paulus taler ikke særlig positivt om den slags i de her ord her. Hvis vi går videre til Apostlenes Gerninger og kapitel 20, så giver Paulus her nogle afsluttende ord til de ældste i Efesus, inden han skal forlade dem på stranden. Og de skal aldrig se hinanden igen, har ånden forkyndt dem. Så Paulus, han siger nogle afsluttende ord her til, hvordan de skal varetage deres opgave med at tjene i menigheden. Han siger, tag vare på jer selv og på hele jorden. I den har Helligånden sat jer som tilsynsmænd, for at I kan være hyrder for Guds kirke, som han har vundet sig med sit eget blod. Jeg ved, at når jeg er borte, vil der komme glubske ulve til jer, og de vil ikke skåne jorden. Ja, blandt jer selv skal der stå mænd frem og tale falsk for at få disciplene med sig. Derfor skal I være på vagt. Husk på, at jeg gennem 3 år uophørligt nat og dag har vejledt hver enkelt under tårer. Nu overgiver jeg jer til Gud og til hans nådes ord, som formår at opbygge og give arven til alle dem, der er hellige. Sølv eller guld eller tøj har jeg ikke forlangt af nogen. I ved selv, at disse hænder har tjent til alt, hvad jeg og mine medarbejdere har brug for, havde brug for. En skarp kontrast til Vagthåndsselskabet, ikke sandt? Det er en meget skarp kontrast til det styrende råd, som netop beder om midler, om penge, om arvedom, om ejendom, om at man skal donere. Hele tiden, giv os, giv os, giv os. Paulus fortsætter her i vers 35. Jeg har vist jer, at ved at arbejde sådan, bør man tage sig af de svage og huske på de ord, Herren Jesus selv sagde. Det er saligere at give, end at få. Da Paulus havde sagt det, knælede han og bad sammen med dem. Alle brast i gråd, og de faldt Paulus om halsen og kyssede ham. Det, der smertede dem mest, var hans ord om, at de aldrig skulle få ham at se. Så fulgte de ham til skibet. Ja. Så det er sådan, Paulus rådgiver omkring at lede en menighed. Ikke at lægge andre til last, ikke at kræve at få af andre, men hellere at give. Det er sådan, vi skal tjene hinanden i den kristne menighed. Giv gennem den ånd, Gud har fyldt i os, giver vi til hinanden. Paulus skriver i Galaterbrevet kapitel 5, vedrørende livet uden for Moseloven eller uden for religion, så siger Paulus, som det kristne liv skal være, til en sådan frihed har Kristus frigjort os. Stå derfor fast, og lad jer ikke igen spænde i trældommens åg. Og Paulus taler om videre om det her med omskærelse og det at forpligte sig til at holde hele loven. Han siger i vers 4, I er skilt fra Kristus, hvem I end er, som prøver at blive erklæret retfærdige ved hjælp af loven. I er kommet bort fra hans ufortjente godhed. Han siger, at det, der er vigtigt, det er en tro, der er virksom gennem kærlighed. Og her er der også henvist til Peters ord i Apostlenes Gerninger, kapitel 15 og vers 10, hvor Peter, hans, som jeg læste op tidligere, han siger, hvorfor prøver I at lægge et åg på disciplenes nakke?
Så det er meget antireligiøst, det som Peter og Paulus, de lærer de kristne i det første århundrede. Den måde, de skal leve på. Den måde, de skal have menighed på. Det er meget antireligiøst. Videre i 1. Korinther brev kapitel 12, der siger Paulus her, han sammenligner menigheden med et legeme, som består af mange forskellige lemmer. Vi skal ikke alle sammen være ens. Vi kan ikke alle sammen være lille tåen på legemet. Vi alle sammen har forskellige funktioner. Så Paulus han skriver her fra vers 27, nu er I Kristi legeme, og hver for sig hans lemmer. Og Gud har sat de forskellige i menigheden. For det første apostle, for det andet profeter, for det tredje lærere, derefter kraftige gerninger, derefter gaver til at helbrede, tjenester, hvorved der ydes hjælp, evner til at lede, forskellige slags tungetale. Ikke alle er apostle, vel? Ikke alle er profeter, vel? Ikke alle er lærere, vel? Ikke alle har gaver til at helbrede, vel? Ikke alle taler i tunger, vel? Ikke alle er oversættere, vel? Men bliv ved med, nidkært at stræbe efter de største gaver. Desuden vil jeg vise jer en langt bedre vej. Så her nævner Paulus, hvordan at vi i den kristne menighed, som er enhver, der tror på Kristus. Menighed betyder forsamling. Ekklesia, kirke, det betyder forsamling. Det er ikke et fysisk sted, det er når de troende samles, det er menigheden. Og her siger Paulus, vi har ikke de samme opgaver, men hver især får en gave af Helligånden. Nogle er apostle, nogle er profeter, nogle er lærere, nogle har gaver til at helbrede, nogle har gaver til at gøre kraftige gerninger, nogle har tjenester, hvorved der ydes hjælp, nogle har tungetale. Og der er flere af åndens gaver nævnt andre steder i det nye testamente. Kundskabsgave, barmhjertighedsgave, troens gave. Nogle har gaver til at tro. Men hvis man bare tager det her, vi lige har læst, så er Paulus' tanke, at legemet hjælper sig selv, opbygger sig selv, servicerer sig selv, ligesom et fysisk legeme gør. Så alle, siger Paulus, får en opgave af Gud, når man er kristen. Og det er ikke de samme opgaver. I Efeserbrevet kapitel 4, der nævner Paulus her fra vers 11 om Jesus, at han gav nogle som apostle, nogle som profeter, nogle som evangelieforkyndere, nogle som hyrder og lærere. Med henblik, altså hvorfor bliver der givet de her opgaver til forskellige kristne inden for menigheden? Det siger han så i vers 12. Det er med henblik på at bringe de hellige i den rette tilstand til en tjenestegerning, til opbyggelse af Messias' legeme. Altså det vil sige, det er for at hjælpe alle de hellige, og de hellige det er de troende i menigheden. Det er for at opbygge dem til deres tjenestegerninger, som de nu hver især har. Og til at hele menigheden, altså hele Messias' legeme, kan blive opbygget, og så fra vers 13, indtil vi alle når frem til enheden i troen på og i den nøjagtige kundskab om Guds søn, til en fuldvoksen mands stade, til det mål af vækst, som hører Messias' fylde til. For at vi ikke længere skal være spædbørn, der kastes om som af bølger og føres hid og did af enhver lærdomsvind, ved menneskers knep, ved deres list i at tænke vildfarelse. Men i det vi taler sandheden, så lad os i alt ved kærlighed vokse op til ham, som er hovedet, Kristus. Det er ud fra ham, at hele legemet ved at være harmonisk sammenføjet og bragt til at samarbejde gennem hvert medvirkende led i overensstemmelse med den virksomhed, som hvert enkelt medlem efter sit mål udfolder, bidrager til legemets vækst, så det opbygger sig selv i kærlighed.
Så det er sådan, den kristne menighed skal fungere. Ikke ved, at nogen bestemmer over de andre. Ikke ved, at nogen skal sige, adlyd os, ellers så får I ikke noget evigt liv. Det er jo helt, helt, helt forkert og langt, langt, langt væk fra den bibelske lære her. Ikke sandt? Det må du selvfølgelig vurdere. Men det, jeg synes, det er utrolig tydeligt, at det her, vi læser her, det er så langt, langt borte fra den realitet, vi ser inden for vagthåndsreligionen. Og den måde, som det styrende råd leder religionen på i dag. Jesus, han siger her i Markus kapitel 13 og fra vers 33, tag jer jagt, hold jer vågne, for I ved ikke, hvornår tiden er inde. Det er ligesom en mand, der skulle rejse uden til udlandet. Han forlod sit hus og gav sine tjenere fuldmagt, hver enkelt sin opgave. Og dørvogteren pålagde han et våge. Våg derfor, for I ved ikke, hvornår husets herre kommer. Om det bliver om aftenen, eller ved midnat, eller ved hanegal, eller ved daggry. Lad ham ikke finde jer sovende, når han pludselig kommer. Hvad jeg siger til jer, siger jeg til alle. Våg. Så Jesus siger selv, hver eneste af hans tjenere, de får en opgave. Og det er blandt andet derfor, at Helligånden bliver udgydt. Når vi bliver fyldt med Helligånden som en disciple af Jesus, så er det Helligånden, der bestemmer, hvad for en opgave vi får hver især. Så er det ham, der virker i os til at vandre i Kristi fodspor. Alt efter den opgave, som ånden nu har bestemt, at vi skal have. Alle får en opgave. Jesus siger også til alle, at vi skal våge. Det er ikke kun pålagt. Altså nogen af os at skulle våge, og så advare de andre, når vi ser noget. Alle, står der her, skal våge. Altså holde sig vågne. Så ansvaret kan vi ikke lægge over på et eller andet styrende råd, der sidder i New York. Ansvaret i forhold til at advare os om, at nu er det nu, og nu skal I gøre sådan og sådan. Nej, det ansvar ligger hos os. Hver især, hvordan vi holder os vågne. Som kristne i hvert fald, ikke? Videre i Titus. Der skriver Paulus fra vers i kapitel 2 og fra vers 11. For Guds nåde er blevet åbenbaret til frelse for alle mennesker og opdrager os til at sige nej til ugudelighed og værtslige lyster og leve besindigt og retskaffen og gudfrygtigt i denne verden, mens vi venter på, at vores salige håb skal opfyldes og vores store Gud og frelser, Jesus Kristus, kom til syne i herlighed. Han gav sig selv hen for os for at løskøbe os fra al slags lovløshed og skaffe sig et rent folk som sin ejendom, ivrigt efter at gøre gode gerninger. Tal sådan og forman og tilrettevis og gør det med eftertryk. Lad ingen ringe agte dig. Så vi tilhører Kristus, når vi er kristne. Vi er Jesu folk. Vi er løskøbt til et liv med gode gerninger. Et liv fra alt slags lovløshed. Og det er ved Guds nåde. Ja. Så der er noget for enhver kristen at udføre i dette liv, mens vi venter på Jesu genkomst. Tilbage igen til Galaterbrevet kapitel 1, og her fra vers 6 vil jeg læse videre. Jeg undrer mig over, skriver Paulus, at I så hastigt lader jer vende bort fra ham, som kaldte jer ved Kristi nåde, til et andet evangelium, som slet ikke er et evangelium. Der er bare nogle, som forvirrer jer og søger at forvrænge Kristi evangelium. Men om så vi selv eller en engel fra himlen forkyndte jer et andet evangelium end det, vi har forkyndt jer, forbandet være han. Som vi allerede har sagt, siger jeg nu igen, hvis nogen forkynder jer et andet evangelium end det, I tog imod, forbandet være han. Så en god lille målestok er at kigge på, hvad er det bibelske evangelium?
er det det samme evangelium eller den samme gode nyhed, som den her religion forkynder? Vagtårnsselskabet. Vagtårnsselskabets religion handler sådan set ikke så meget om, eller deres gode nyheder handler sådan set mest om, at der kommer en ny verden, og der kommer Armageddon, og du kan få evigt liv. Og du skal selvfølgelig tro på Jesus. Vigtigst af alt, så skal du tro på Jehova. Og ja, du kan blive få tilgivelse for dine synder, ja. I Jesu navn, ja. Men så skal du også virkelig tage dig sammen derefter, og så skal du gøre alt, hvad du kan. Gøre en masse ting. Og så måske, så kan du komme med i den nye verden. Det evangelium er ikke lige det, Paulus han taler om her, når han siger, det som der allerede er forkyndt. Paulus siger videre, er det nu mennesker, ligesom vi læste før, er det nu mennesker, jeg vil have på min side, eller Gud, eller søger jeg at være mennesker til behag? Var det stadig mennesker, jeg ville være til behag, var jeg ikke Kristi tjener? Hvem er egentlig den trofaste og kloge træl, eller hvem er egentlig en trofast og klog tjener? Det er det samme grundord, træl eller tjener. Lukas skrev vist også husholder. Paulus kalder sig selv for en Kristi tjener her. Er du en Kristi tjener? Er du trofast? Handler du klogt? Jeg lavede en lille hurtig søgning. Kristi tjener søgte jeg på i Bibelen. Og her er nogle eksempler på, hvor de ord bliver brugt i det nye testamente. Fra Paulus, Kristi Jesu tjener. Eller fra Simon Peter, Jesu Kristi tjener og apostel. Epafras, som er tjener. Jakob, Guds og Herren Jesu Kristi tjener. At være Kristi Jesu tjener blandt folkeslagene. Fra Paulus, Guds tjener og Jesu Kristi apostel. Fra Judas, Jesu Kristi tjener og Jakobs bror. Hilsen fra Epafras, Kristi Jesu tjener, og så videre, og så videre. De betragtede sig selv som tjenere, som trælle, og de opfordrede i det nye testamente deres tilhørere, deres lyttere, dem der modtog brevene, til også at leve et liv som Kristi tjenere. Altså som trofaste og kloge trælle. De bliver også alle sammen i alle brevene advaret om ikke at gå hen og blive en ond træl. Lige præcis som Jesus advarede om i de efterfølgende vers der fra Matthæus. Lige efter han har sagt, hvem er egentlig den trofaste og kloge træl, så taler han også om, at man kan gå hen og blive en ond træl og begynde at slå på sin medtrælle. Medtrælle. Så det vil sige, vores brødre og søstre er vores medtrælle. Det er jo interessant i forhold til, at det styrende råd mener, at den trofaste og kloge træl er et synonym for det styrende råd. Det styrende råd har ikke nogen medtrælle, sådan som det er opbygget i dag. Videre til Romerbrevet kapitel 16. Der skal vi også lige have med her, at Paulus omtaler en kvindelig menighedstjener. Fra vers 1. Jeg anbefaler jer Føbe, vores søster, som er tjener i den menighed, som er i Kankræe, for at I kan modtage hende i Herren på en måde, der er de hellige værdig, og stå hende bi i enhver sag, hvor hun måtte behøve jer, for hun har også selv vist sig at være en forsvarer for mange. Ja, for mig selv, skriver Paulus. En tjenerinde, en menighedstjenerinde, diakonon på græsk. Meget interessant, eftersom at vi i vagthåndsreligionen på ingen måde ser kvindelige menighedstjenere. Det var altså intet problem på Paulus' tid. Og det burde det heller ikke være inden for den rigtige kristne menighed. Den kristne forsamling, i hvert fald den,
Det bibelske forbillede, vi har i det nye testamente, der er det intet problem med kvindelige tjenere. Paulus taler endda et andet sted om ældre mænd, der skal være et forbillede for de yngre. Her er ordet for de ældre mænd det samme, som vi oversætter som, som ældste. Og lige efter omtaler han de ældre kvinder, som skal være forbilleder for de yngre. Det er igen det samme ord, bare i feminin form, som er oversat som ældste. Men den måde, vi måske tænker på ordet ældste omkring, der tænker vi det som en titel, en post, hvor i den oprindelige kristne menighed, der var det ligesom storebrødre eller storesøstre, altså ældre søskende i troen. Fordi den kristne menighed, det er en familie af brødre og søstre. Men vi skal huske Jesu ord hele tiden. Vi har kun én mester, vi har kun én lærer, og det er Kristus. Lad ingen af jer kalde for rabbi, siger han. Vi er alle brødre og søstre. Så ældste og ældre kvinder og så videre. Altså det er store søskende, store brødre og store søstre i troen, der skal være forbilleder og som skal hjælpe de yngre i troen. Menighedstjener, det kan man sagtens være, hvis man er en kvinde. Videre til Romerbrevet kapitel 12. Der kommer lidt mere om de her nådegaver, som jeg også var inde på lige før. Men Paulus skriver her i kapitel 12. I kraft af den nåde, jeg har fået, siger jeg til jer, hver eneste af jer, altså hver eneste, have ikke højere tanker om jer selv, end I bør have, men brug jeres forstand med omtanke, enhver efter det mål af tro, som Gud har givet ham. For ligesom vi har et legeme, men mange lemmer, alle med forskellige opgaver, således er vi alle et legeme i Kristus, og hver især hinandens lemmer. Vi har forskellige nådegaver, alt efter den nåde, vi har fået. Den, der har profetisk gave, skal bruge den i overensstemmelse med troen. Den, der har en tjeneste, skal passe sin tjeneste. Den, der underviser, sin undervisning. Den, der formaner, sin formaning. Den, der giver, skal give rundhåndet. Den, der er forstander, skal være det med iver. Og den, der øver barmhjertighed, skal gøre det glad og gerne. Så der er mange forskellige opgaver i den kristne menighed. Kan du se det? Alt sammen er gaver, som bliver givet af ånden. Videre fra vers 9. Kærligheden skal være oprigtig. Afsky det onde. Hold jer til det gode. Vær hinanden hengivende i broderkærlighed. Kappes om at vise hinanden agtelse. Vær ikke tøvende i jeres iver. Vær brændende i ånden. Tjen Herren. Vær glade i håbet. Udholdende i trængslen. Vedholdende i bønnen. Vær med til at hjælpe de hellige, når de har behov for hjælp. Og de hellige, det er de andre troende, dine brødre og søstre. Læg vægt på at være gæstfri. Velsign dem, der forfølger jer. Velsign og forband ikke. Glæd jer med de glade, græd med de grædende. Hold sammen i enighed. Stræb efter det høje, men stræb ikke efter det høje, men hold jer til det lave. Og stol ikke på jeres egen klogskab. Altså hold jer til Guds ord. Gengæld ingen ondt med ondt. Tænk på, hvad der er rigtigt over for alle mennesker. Hold fred med alle mennesker, om det er muligt, så vidt det står til jer. Tag ikke retten i egen hånd, mine kære, men giv plads for Guds vrede, for som der står skrevet, hævnen tilhører mig, jeg vil gengælde, siger Herren. Men hvis din fjende er sulten, så giv ham noget at spise. Hvis han er tørstig, så giv ham noget at drikke. For gør du det, samler du glødende kul på hans hoved. Lad dig ikke overvinde af det onde, men overvind det onde med det gode. Så kan du se, at være en tjener for Kristus, en kristig træl. Hvis du skal være trofast og klog som træl, så er det de her ting, som vi skal forsøge at leve efter. Men lad os prøve at kigge på, hvordan det styrende råd i New York, i Vagtsundsorganisationen, hvordan de henvender sig til deres brødre og søstre.
vi gentager og læser den her paragraf her fra artiklen i Vagttårnet 2014. I dag leder folk, i dag leder Jehova sit folk ved hjælp af Bibelen, sin hellige ånd og menigheden. Hans vejledning er så klar og tydelig, at det er som om vores ører hører et ord bag os sige, dette er vejen, gå på den. Faktisk gengiver Jesus også Jehovas stemme for os, når han leder menigheden gennem den trofaste og kloge træl. A.K.A. det styrende råd. Denne ledelse og vejledning må vi tage alvorligt, for vores evige liv afhænger af, at vi er lydige. Lydige imod det styrende råd. Er det virkelig den trofaste og kloge træls opgave at advare sine medtrælle om, at hvis ikke I adlyder os, så er det dit evige liv, der står på spil? Ej, det var ikke lige de tilskyndelser, vi fik lige før af Paulus, om hvordan vi skulle gebærde os i den kristne menighed. Og til slut har jeg to sidste skriftsteder, nemlig, hvem var det så, der ledte menigheden i det første århundrede? Ja, det er meget simpelt. Jesus sagde jo, at når han gik bort, så ville han sende hjælperen, Helligånden. Han skulle være vores hjælper, han skulle være vores vejleder. Han skulle lede hele arbejdet fremadrettet. Han skulle faktisk være sammen med os til evig tid. Her i Apostlenes Gerninger, kapitel 13 og fra vers 1, kan vi se, hvordan det fungerer. Der står, i menigheden i Antiokia var der profeter og lærere, nemlig Barnabas og Simeon, der blev kaldt Niger, Lucius fra Kyrene, Manaen, der var plejebror til landsfyrsten Herodes, og Saulus. Og mens de holdt gudstjeneste og fastede, sagde Helligånden, udtag Barnabas og Saulus til det arbejde, jeg har kaldet dem til. Da de havde fastet og bedt og lagt hænderne på dem, sendte de dem afsted. Så det er ikke det styrende råd, eller det er ikke apostlene i Jerusalem, der sidder og bestemmer, at nu skal Paulus og Barnabas på missionsrejse. Det er Helligånden, der leder slagets gang. Helligånden taler og siger, udtag Barnabas og Saulus til det arbejde, jeg har kaldet dem til. Så det er tydeligt, at Jesu ord om, at det var hjælperen, det var Helligånden, sandhedens ånd, der nu skulle overtage virket fra Jesus, det er det, vi også læser om her. Og det er lige nøjagtigt, sådan det også foregår stadigvæk den dag i dag i den kristne menighed. Et sidste skriftet, inden vi afslutter for i dag. Kolossenserbrevet, kapitel 3, vers 24, der står, I ved jo, at I af Herren skal få jeres arv til gengæld. Tjen Kristus, vor Herre. Så opfordringen lyder, vi skal være tjenere af Kristus. Vi skal tjene ham. Og om du vil gøre det på en trofast og klog måde, eller om du vil være en ond tjener, der drikker og slår dine medtjenere, altså andre mennesker, eller om du vil være trofast og leve troen i kærlighed. Det er dit eget ansvar. Men den trofaste og kloge træl, det kan være dig. Det kan være mig. Hvem er egentlig den trofaste og kloge træl? Ja, det er den, der gør Guds vilje. Tak fordi du kiggede med. Gud velsigne dig og være med dig. Og så ses vi en anden gang.